I dag jeg skal arbejde med andengradsfunktioner og generalforskrifter, fordi det er f af x er lige med ax i n plus bx plus c. Og den siger sådan her ud. For eksempel. Hvor hvis a er større end 0, så er vores graf konveks. Og så hvis a er mindre end 0, så er de konkave. Konveks, den ligner den her ud. Nej, altså sådan her ud. Og konkav, den går nedad. B er toppunkt. Og så hvis A og B har den samme fortegn, ligger vores graf til venstre side. Og så hvis A og B har forskellige fortegn, så vender grafen til højre side. Og C er skæring med y-aksen. Nu vi tager en eksempel. F af x er lige med 3x i n minus 2 plus 8. Ud fra den her funktion, vi skal regne diskriminanten. Og formlen til diskriminanten er d er lige med b i n minus 4 gange a gange c. Nu skal vi indsætte værdierne fra vores funktion i vores formel, og vi får den her. d er lige med minus 2 i n minus 4 gange 3 gange 8. Vi får minus 92. Ud fra den her, vi skal bestemme vores toppunkter, som er den her punkt på grafen. Det gør vi ved at bruge den formel. Toppunkt er lige med minus b divideret med 2a og minus d divideret med 4a. Nu indsætter vi vores værdier i formlen, og så får vi toppunktet er lige med minus 2 divideret med 2 gange 3, og så fortsætter vi bare. Ja, og så vores toppunktet bliver til 0,33 66. Nu skal jeg arbejde med bestemmelse af toppunkter. Vi tager den her funktion som udgangspunkt. X n minus 2 x plus 8.
Så vi skal bestemme rødder, som er 0 punkter, som er skæring med y-aksen. De gør vi ved at regne x1 og x2. Formlen til at regne dem her er minus b divideret med minus b minus kvadratroden af d divideret med 2a. Vi gør den sammen ved x2 minus b bare plus d divideret med a2a. Og så regner vi diskriminanten igen, som er 2 i anden minus 4 gange 3 gange 8, og så får vi 100. Bestemmer vi nu vores nulpunkter. x1 er lige med minus minus 2. 100. Her har vi fundet vores toppunkter, og vores graf kommer til at ligne sådan noget rød. Og så her er vores toppunkter, eller nej, altså ikke toppunkter, nulpunkter eller rødder.